Mit navn er Andreas Højstedt, jeg er 23 år gammel, og mit indgame-navn er Sypex. Jeg hedder Peter Rasmussen. Jeg går med aliaset eller nickname Dupree, og jeg er 25. Jeg hedder Lukas, og jeg er 23 år, og indgame er jeg kaldt Glaive. Så selvfølgelig, da vi vandt vores første major, det var nok en af de største sejre, som hold vi kunne mærke. Min egen personlige sejr, det må have været i den periode, hvor jeg havde det jeg havde nok en af de sværeste perioder i mit liv, både sådan rent privatmæssigt med min familie, med min fars sygdom osv. Det gik rigtig dårligt på holdet, og jeg var næsten på det punkt, hvor at hvis jeg ikke snart hævde mig op og kom i gang, så ville jeg måske have mistet pladsen. Så jeg tror måske, at det vigtigste, det var den periode, hvor jeg sådan virkelig tog mig sammen og begyndte at arbejde rigtig meget med de fejl, jeg havde. Så det var helt klart den vigtigste. Men også da jeg fik min første MVP-medalje, for en gang skyld, slog jeg Nikolaj her i MVP-ræset, og det gjorde jeg da vi vandt Pro League Finals sidste år i Dallas, så det var også en stor sejr. Jeg synes, det er lidt kliché at sige en turneringssejr for eksempel, men jeg synes helt klart, at på det personlige plan har man udviklet sig rigtig meget. Man har fundet ud af, jamen, hvordan fungerer et voksenliv, hvordan skal man strukturere sin hverdag. Det er en helt anden verden. Vi har rigtig travlt, og da jeg sad i skolen og bare tænkte, jamen, hvad skal jeg lave nu, når jeg bliver gammel, jamen, så havde jeg da slet ikke forestillet mig, at det var det her, og slet ikke med de her arbejdstider og hverdag. Så det er måske en øjenåbner for mig, at vi er kommet hertil, hvor at vi skal strukturere vores hverdag så meget, at jamen, ned til den fineste detalje, hvornår vi skal spise en aftensmad, eller altså, det er all, altså, vi er på hele tiden, ikke? Det samme med medier, hvordan vi er ude til nu, og altså, hvad vi har opnået med Astralis. Jeg vil sige, det jeg nok er mest stolt over, hvis det ikke skulle være en turneringssejr, ville nok være, hvordan vi har bygget Astralis til det brand, der er i Danmark i dag. Jeg tror, det er sådan en blanding af både det personlige og det spillemæssige for mig. Jeg havde på et tidspunkt, jeg var rigtig god, dengang jeg var 17 år. Jeg var nok på det anden bedste hold i verden på et tidspunkt, faktisk det bedste hold i Danmark. Og lige pludselig tog min karriere et dyk. Og den tid, jeg skulle bruge på at hive mig selv op fra det dyk, det er nok en af de fedeste episoder i mit liv, og det, som jeg er mest stolt over, at jeg ligesom kunne hive mig selv op fra, fordi der var mange problemer dengang for mig i mit liv, og at jeg i dag kan sidde her og være kommet ovenpå igen, det synes jeg er sindssygt fedt. Hvad var det for nogle, kan man sige, uoverstigelige bjerge, du ligesom skulle komme over for at komme op på dit niveau igen? Altså, hvad var det, der var problemet? Altså, det var primært nogle personlige ting, som også påvirkede mig inde i spillet. Det var sådan noget med, at da jeg var 17, der døde min far for eksempel af kræft. Hvordan man lige takler det som en 17-årig knægt, det kan være rigtig svært. Men i dag at være kommet ud på den anden side og have nået min drømme og nået mine mål, det ved jeg, at min far vil være sindssygt stolt over. Så det gør mig bare rigtig stolt. Den hårdeste, det var i samme periode. Det er lidt kontrasten til, da det gik godt, men da det gik dårligt der, selvfølgelig med min familie og med mit spil, hvor jeg bare mærker, at jeg har ramt sådan et all-time low. Altså, jeg havde ikke noget motivation, jeg synes ikke, det var sjovt at spille, jeg lavede dårlige resultater, jeg var en dårlig holdkammerat. Og der var bare mange ting, der ikke sådan fungerede. Det var svært, det er svært sådan ligesom at få det hele med, eller forklare præcis, hvordan det var, der havde, men det hele, det fungerede bare ikke. Det var klart det værste. Og så, da vi for første gang da vi ikke kvalificerede os til major slutrunden sidste år. Så det var også slemt. Hvad var det sådan rent dig familiemæssigt, som gjorde den periode hård? Jamen altså, det var min far, han har desværre kræft, og det har han haft i mange år. Men det er sådan, det tog fart i den periode. Det er ligesom det, hvor man begynder at kunne mærke, at nu ender det nok desværre med det, han går bort af, desværre. Det var svært, fordi det var meget nyt, at det lige pludselig gik så hurtigt. Han lever heldigvis stadig den dag i dag, og har det stadigvæk fint taget ting i betragtning. Men det er selvfølgelig hårdt, og det var en hård periode for mig. Min mor gik desværre også ned med stress i den periode, fordi hun så, hvordan dårligt jeg havde det, og min far havde det dårligt, og så det var bare sådan en stor spiral. Og så gik jeg fra min kæreste i den tid også, så der var ligesom alt det der fundament, jeg havde bygget, både i familien, men også med min kæreste, det faldt ligesom fra hinanden. Og så begyndte det bare at gå dårligt med holdet også, både, altså ikke kun måske på grund af mig, men sådan generelt havde vi nogle problemer på holdet. Så der var ikke rigtig noget sted, hvor det fungerede, og det var rigtig svært at forholde sig til. At normalt så kan man sige, at okay, måske fungerer det ikke så godt på arbejde, men så fungerer det godt derhjemme. Ellers så fungerer det godt derhjemme,
men ikke så godt på arbejde. Og her var det bare lort begge steder. Altså, det var svært at finde sådan et lyspunkt i det der punkt der. Men det var bare om at holde i, og så arbejde med det, man havde, og så nu står jeg her, og det kunne næsten ikke gå bedre. Mit sværeste moment i Counter-Strike, i hvert fald inde i spillet, det har klart været i PGL Major i Krakow, da vi tabte til Gambit 2-1 i semifinalen. Vi havde lige slået verdens bedste hold, som havde vundet 5 turneringer i træk. Dem havde vi lige slået i kvartfinalen, og så taber vi til Gambit i semifinalen. Og vi skulle vinde, fordi vi var favoritter på papiret, og jeg kan huske personligt, så gjorde jeg nogle forkerte ting i den kamp, som irriterede mig rigtig meget. Så det var nok min værste kamp. Det er uden tvivl det, man giver afkald på familie, venne, kærestefronten. 160 rejsedage kommer med rigtig mange ting, man skal droppe. Altså, du kan ikke tage til en familiefest, fordi at, der skal vi lige ud til Ukraine. Du kan ikke tage til bryllup, fordi der skal vi til USA. Ikke? Der er bare rigtig mange ting, og vores træningstider ligger rigtig dårligt, vil jeg sige, til en normal hverdag. Jamen, hvis min kæreste er på arbejde fra 8 til 16, jamen, så starter jeg altså klokken 17. Så det er heller ikke meget tid, man har i bare en hverdag, hvor jeg er hjemme. Så ligger det oven i de 160 rejsedage, ikke? Så det er hårdt, men vi nyder det. Det er jo fedt. Vi lever af vores hobby, og det tager vi med. Altså, der er ting, man giver afkast på, og sådan er det. Udfordringsmæssigt, så tror jeg helt klart, det er det her med at rejse, der kan være svært. Vi er afsted 150 plus dage om året. Det er meget tid væk fra familie, meget tid væk fra kærester, koner og børn i Dannys situation. Så man er meget væk fra dem, man holder af. Og man skal prøve, altså selvfølgelig er det altid sværere at være dem, der er hjemme, føler jeg. Fordi når man er siddet som hold, jamen, så sker der alt muligt. Man spiller turnering, man har hovedet et andet sted. Men man kan godt mærke, at al rejseriet med jetlag og frem og tilbage, og turnering her og turnering der, og det pres, du kommer fra, så har du pres i en uge, så har du 2 dage, så skal du presse igen, for du har en ny turnering. Altså, det er hele tiden. Man kan godt mærke, sådan rent stressniveau-mæssigt, at det er højt stressniveau. Det er svært at skulle rejse så meget. Man er rigtig meget væk hjemmefra. Man vil gerne have mere tid til venner, man vil gerne have mere tid til familie. Og typisk så kommer den tid bare aldrig, og det er så nemt for os at sige, jamen vi kigger på det i 2019 til familie og venner, man ikke har set i lang tid, men man kommer ikke til at se dem i 2019, for der er ikke tid. Jeg tror, at en kæreste skal være rigtig forstående over for det, du laver, og virkelig give dig en masse plads for, at det ligesom ikke skal påvirke dit spil på nogen som helst måde. Man kan godt have en kæreste. Det har jeg selv, og det har 2 af de andre også. Det er klart, at man ser dem ikke lige så meget, og jeg er sikker på, at sammenligner du det med andre sportsgrene, jamen, så rejser vi meget mere, end en Superliga-spiller for eksempel gør, og de siger, at det også er svært at have en kæreste. Ikke? Vi får det til at fungere, men det er klart, det kræver en masse planlægning, og kæresten skal være indstillet på, at det går efter vores præmisser, fordi at, jamen, om 2 uger, så rejser vi måske til Ukraine, selvom vi måske ikke skulle have været det for en uge siden. Så der kræver bare, at det bliver planlagt omkring vores skema, og tingene kan ændre sig sådan her. Men det er de indstillet på, og sådan er det. Ja, det kan man godt. Det vil jeg sige, det har jeg selv. Og det er selvfølgelig en udfordring på nogle punkter, at men ikke kun når man rejser, men også når man skal spille kamp hjemmefra, så man kan sgu ikke deltage til alt, altså familiearrangementer og fødselsdage og alt det her, det kan man ikke, fordi der her må holdet og spillet bare komme først prioritet, og det er jo bare sådan, som det er. Men det kan være hårdt, det der med, at man er meget væk, og den ene er efterladt derhjemme, og jamen altså, hvis der lige er et andet problem eller andet, som man skal have ordnet eller snakke om, så kan man ikke lige gøre det, fordi at nu skal jeg fokusere på min kamp, jeg kan ikke snakke næste 8 timer. Og så er personen måske gået i seng på noget tidsforskel, så der er mange ting, der kan spille med, men man kan sagtens få det til at fungere, hvis begge parter er villige til at få det til at fungere. Nej, det synes jeg ikke. Det har jeg ikke oplevet, synes jeg, fordi man har jo holdet, og det er jo ligesom ens nye familie, man rejser med, og man rejser jo, og man laver jo ting sammen, når man er afsted, og man deler hotelværelser og sådan noget der. Altså, vi spiser morgenmad hver morgen sammen, og vi spiser altid aftensmad sammen, og vi laver ting sammen, aktiviteter og sådan noget, så vi prøver altid at holde os proaktive og lave noget. Det eneste punkt, hvor man måske nogle gange skulle føle sig lidt ensom, det er jo selvfølgelig, at i takt med, at man rejser så meget, og man er meget væk fra vennekredsen, så kan man godt mærke, at man skubber det lidt til siden, og man bliver selv skubbet lidt væk, fordi man normalt ligger med, så bliver man måske ikke lige altid tænkt på, ikke fordi de andre ikke vil være sammen med, men det er bare fordi, de er vant til, at man har travlt. Det kan man måske godt mærke på nogle punkter, men det er jo bare en del
af branchen. Altså. Jeg vil ikke sige, at jeg er ensom. Der er altid noget at lave. Og vi har et rigtig godt kammeratskab på holdet, så altså, det er altid rigtig fedt at være på tur med drengene, ikke? Ja, det kan godt til tider være lidt ensomt. Altså, jeg kan godt mærke, nogle gange så kunne man godt bruge ligesom et tomrum, der nogle gange blev fyldt lidt ud, og det kunne eventuelt være en kæreste, eller se sin familie eller venner mere. Så hvis man har hver sit værelse på rejserne, så kan der godt være et tomrum, som man ligesom har brug for at udfylde, og det er ikke altid, man gider sætte sig ned og se en masse serier. Så nogle gange vil man helst faktisk gerne bare være sociale sammen med nogen, og det kan være svært, fordi du er så langt væk fra venner og familie og eventuelt kæreste. Og derhjemme kan jeg også godt mærke det nogle gange, fordi vi har nogle lidt uortodokse træningstider, det vil sige, at vi træner tit fra 17 til 23 cirka. Det vil sige, at efter kl. 23, der har du svært ved ligesom at falde i søvn, og der kunne det være fedt ligesom at have et eller andet at lave, men typisk så er det bare, at man ser noget serie, og så går man i seng, ikke? Jamen, det er familiefester, venner, man lige skulle ud og have en bajer med. Jamen, det gør man ikke mere. Det er sådan noget med, jamen, jeg får faktisk besøg af venner her i weekenden, men det er så noget, der er planlagt 2 måneder siden. Det er der, vi er ude, fordi at hvis vi ikke planlægger det, jamen, så er der ikke plads til det. Men det er det her med, at man giver afkast på familiearrangementer, man giver afkast på fester med vennerne. Jeg kan sgu ikke lige tage i by med jer, fordi jeg skal spille i morgen tidlig, eller et eller andet. Jeg er ude at rejse. Jeg kan ikke have med julefrokost, jeg er ude at rejse, eller jeg skal til turnering, eller andet. Alle de her ting, de arrangementer, det har man rigtig svært ved at deltage til. Jeg har givet afkald på rigtig mange ting, rigtig mange store ting. Det er lige fra bryllupper til begravelser, til fødselsdage, til you name it. Jeg tror, jeg har givet afkald på alt, eller i hvert fald givet op på nogle af de her ting, ikke? Men altså, det vil jeg gøre til hver en tid, fordi vi har fået de mest sindssyge muligheder for ligesom at opleve verden og opleve det her liv. Det er noget af det fedeste. Jeg vil ikke ønske mig noget andet. Det er et godt spørgsmål. For mig er det sådan, at jeg vil gerne fortsætte med at lave det her spil, så længe jeg kan, og så længe jeg føler, at jeg gider. Jeg skulle sige, at jeg stopper med at spille om, det er ikke, mellem 5 og 10 år eller et eller andet. Så kunne jeg jo godt tænke mig, at måske lave noget andet end Facebook. Og så er al den erfaring, jeg har opbygget i alle de her år, det kan jeg sikkert bruge til at være en konsulent eller et eller andet, eller hjælpe til med afholde turneringer, eller være analytiker eller kommentator. Jeg gør ikke rigtig mange tanker lige nu. E-sport er også vækstet rigtig hurtigt, så altså, vi nyder bare at være i nuet. Så selvfølgelig skal jeg da tænke over, hvad jeg skal gøre efter, ligesom fodboldspillere skal tænke over, hvad de gør efter. Men eftersom jeg har ret meget knowledge omkring altså hele branchen og så videre, så kunne jeg godt forestille mig, at jeg arbejder med e-sport senere hen. Jeg er i hvert fald, altså, skulle der være et e-sportsjob, der lige blev tilbudt, så er det i hvert fald den vej, jeg går. Det er ikke, fordi jeg skal ud og studere igen og være et eller andet, som jeg måske ville have været for 5 år siden, da jeg gik i skole. Så jeg er ikke nået så langt med tankerne omkring, hvad der skal ske efter e-sport. Man kan sige, at det kunne jo godt tage en drastisk drejning på et tidspunkt, og det vil sige, at man kunne godt blive smidt af holdet, hvis man lige pludselig ikke er god nok længere, hvilket jeg selvfølgelig ikke håber sker, men så er det vel, så tror jeg, at jeg vil kunne ende ud i at være coach eller et eller andet, især fordi jeg har den her spilforståelse, og jeg er in-game leder på holdet. Jeg tror, jeg vil fungere rigtig godt som en coach også. Det er sjovt, du siger det, fordi jeg havde et bankmøde i går om netop pension, så ja, det har jeg. Det er jeg faktisk lige i gang med, så jeg er allerede i gang med impotenspension, så det har jeg tænkt på. Ja, vi har alle sammen gode pensionsplaner. Vi ved ikke, hvor lang tid det her det holder ved, så vi er nødt til at lave en pensionsplan, og vi er nødt til ikke at gå rundt og flosse vores penge væk. Så det handler om at lægge til side og ligesom tænke på livet bagefter. Nej. Jeg læser ikke ved siden af min sport, nej. Det gør jeg ikke. Der var på et tidspunkt, hvor jeg overvejede det, men det var da vi ikke var så gode. Det var lige da jeg kom med på holdet, kan jeg huske, der snakkede vi om, skulle man måske læse ved siden af? Vil det måske hjælpe dig, at du har noget at lave, altså noget at stå op til hver dag kl. 8, ikke? Men jeg fandt hurtigt ud af, at nej, fordi du har brug for den fritid, og du har brug for at slappe af. Det siger jeg ikke. Jeg er nordjyde, og
jeg behøver ikke at være fremprovokerende med min løn eller noget som helst. Så det siger jeg ikke. Jeg tjener nok til, at jeg kan leve et fornuftigt liv, og samtidig sætte penge til side på min sportspension og på min opsparing. Et specifikt antal, det kommer jeg ikke ind på. Det gør min kæreste. Det gør jeg selv normalt. Nogle gange så får min mor mit tøj, hvis jeg ikke lige gider selv. Og nogle gange har jeg kommet til at betale min søster for at vaske mit tøj også. Det var forfærdeligt. Det gik godt, men hun fik penge for det. Ellers så har jeg tid til at vaske surf nogle gange. Men det er mest, når man kommer ind på de her turneringer, når man har lige 2-3 dage hjemme, og man gider egentlig ikke bruge sine 2 fridage på at vaske tøj, så vil jeg hellere lige betale en vaske surf for lige at gøre det. Men det normalt gør jeg det selv. Jeg vasker i hvert fald ikke mit tøj selv. Masser af spil. Jeg spiller masser af spil i min fritid. Altså, det gør jeg. Jeg elsker at spille computer. Jamen, jeg har spillet PUBG, har jeg spillet rigtig, rigtig meget. Fortnite har jeg desværre ikke lige synes, jeg var så sjovt, fordi jeg måske har været lidt i den der både der PUBG mod Fortnite, hvad er nu bedst og alt det her. Så der har jeg helt klart været mere til PUBG. Men ellers, alle former for singleplayer-spil, League of Legends har jeg spillet, Hearthstone, alle sådan ting der. Så jeg bare sidder og fordyber mig i den lille verden, det gør jeg tit. Jamen, jeg spiller faktisk ikke særlig meget andre spil. Jeg spiller lidt Dota 2. Altså, jeg kan godt lide at spille FIFA, men det er på PlayStation, og det er med vennerne, ikke? Ellers er det bare på computer, så er det mest Counter-Strike. Jamen, der er jo ikke så mange problemer nu, når det går rigtig godt. I hvert fald ikke in-game-mæssigt, kan man sige. På det personlige, jamen det er faktisk heller ikke så slemt lige nu, fordi nu har vi en uge hjemme, eller vi har lige haft en uge hjemme, og nu har vi 3 uger hjemme yderligere, så det er ikke fordi, at jeg går og savner min kæreste, eller altså, vi er hjemme, og det hele kører, og så faktisk lige nu er en rigtig god periode, men det er klart, det der med at strukturere en hverdag er hele tiden noget, vi optimerer, og som jeg optimerer på hele tiden personligt, og få det meste ud af en hverdag med kæreste og familie og venner og sådan noget. Der er altid noget, man kan forbedre. Det synes jeg også selv. Men man skal også bare passe på ikke at presse sig selv. Altså vi er meget presset generelt, og hvad vi laver, og hvis du sætter alt for høje forventninger til dig selv, jamen, så går du ned og med hjem. Så selvfølgelig har jeg forventninger om, at ja, vi skal være bedre, vi skal gøre endnu mere for at blive bedre, og mit personlige liv skal blive bedre og sådan noget, men man skal også bare passe på ikke at presse sig selv. Man skal ikke sætte forventningerne alt for højt op til, at du ikke kan leve op til dem. Og det kommer nok også af min lidt nordjyde attitude, at tage det, som det kommer, og ikke presse på. Personligt så handler det jo nok om, at jeg nogle gange gerne vil lidt mere med familie og venner, end jeg måske lige præcis kan. Og det er svært for mig at skulle sige nej til rigtig mange ting. Til fødselsdag eller arrangementer, fordi man skal arbejde. Men det er jo sådan, som landet er. Jeg har valgt selv den her branche, og jeg kan skide godt lide det, og der er ikke noget, jeg vil vælge. Jeg vil simpelthen ikke vælge fra for noget andet. Og spillemæssigt, så tror jeg, det handler meget om, at jeg er meget sådan en følelsesmæssig person. Jeg vil ikke sige, at jeg kun spiller, altså mit niveau er ikke direkte koblet til mine følelser. Ergo, hvis jeg er glad, så er jeg herregod, og jeg er sur, så er jeg her dårlig. Men klart, hvis jeg er frustreret over noget, eller jeg har hovedet et andet sted, så kan jeg tydeligt mærke, at jeg ikke spiller lige så godt. Så det handler meget om, at jeg skal have mit head in the game, når jeg spiller, og sørge for, at alle mulige uvedkommende faktorer er taget hånd om, eller ikke stresser mig, når jeg skal spille. Altså vi arbejder, og jeg arbejder især også med hjælp fra Refresh, arbejder især på ligesom at være helt op på toppen hver gang med mit energiniveau. Det vil sige, det er vigtigt for mig som in-game leader altid at være helt vildt meget på. Det vil sige, at jeg skulle kunne holde til rigtig mange gange, så jeg arbejder meget med en diætist, og så arbejder jeg meget med fysisk træning. Så koster fysisk træning de primære ting, som jeg arbejder på at få helt herop. Der kommer min personlighed nok meget frem, man kan sige. Jeg snakker med holdet, jeg prøver at holde en dialog kørende med holdet. Vi joker lidt, vi griner lidt, og vi sidder og snakker om forskellige ting omkring, måske om kampen eller en tidligere kamp, eller hvad der kan måske ikke ske og sådan der. Så jeg prøver at holde en dialog kørende, så der altid er en, der er god stemning i båsen, eller der er en god stemning på holdet.
Jeg vil sgu hellere have, at der er næsten for meget larm, end der er for lav larm, fordi det der med, når der bliver stille, eller sådan, så er det meget tegn på, at folk er nervøse, eller folk er meget sådan, og lidt ufokuseret, eller lidt smule ukoncentreret. Så det der med, at der er god kemi, eller god stemning, man kan sidde og gejle hinanden lidt op, og sådan noget der, og sidde og sige, du er klar, lige går nu hinanden på ryggen, eller lige, du ved, give lidt massage, eller sådan noget. Lige sådan, bare for at mærke, at vi er to om det her, ikke? Altså det gør jeg meget. Lytter til lidt musik, altså du ved, sådan noget afslappet musik, hvor jeg bare sidder lidt i min egen verden, og sidder lidt og tænker over, det kunne da være fedt at vinde, men jeg skal huske at, hvad skal man sige, være fokuseret omkring mit arbejde. Det vil jeg sige er nok det vigtigste. Det er klart, at vi skal være 100% forberedt. Så at se videoer af modstanderholdet, jamen det gør vi, og det gør vi gerne dagen før eller om morgenen, så der er ro på lige op til kampstart. De sidste, hvad skal man sige, halv time, der er det bare om at varme op, få dine reflekser kørende. Nogle kan godt lide at sidde lidt i deres egen verden, måske med et headset på, lydisolerende headset på, og komme lidt in the zone. Jeg personligt sidder lige og snakker med de andre, og vi har det sjovt, og altså, det er godt at få en stemning i gang, i stedet for at det bliver sådan en lidt trygge stemning. Det er meget forskelligt, hvordan jeg har det, når jeg står op om morgenen. Nogle dage, der kan jeg have det sådan, okay, i dag, der går vi bare ud og vinder. Det kan jeg bare mærke. Og så andre dage, så kan jeg have det sådan, hold kæft, jeg tror, vi taber i dag. Og det kan jeg virkelig. Og så på en eller anden måde, så har jeg den der følelse i kroppen hele dagen. I dag, der taber vi. Vi taber, og hvis ikke jeg spiller godt, så har vi tabt, og så videre. Og den der lidt pessimistiske følelse igennem hele dagen, den var bare ved. Lige indtil vi sidder foran computeren. Så den er der måske stadig, men det er som om, at så tænker jeg bare ikke på den mere. Så har jeg sluppet tanken, og jeg arbejder meget med det mentale. Altså jeg mediterer faktisk 10 minutter hver dag på alle spildage. Måske nogle gange 5 minutter, ikke? Men jeg prøver at holde den til 10 minutter, for ligesom at få de her tanker ud af hovedet, ikke? Og det er rigtig svært ikke at have de her tanker her. Men når vi spiller, så slipper jeg den, og typisk så vinder vi jo også alligevel, selvom jeg har det her. Ja. På et eller andet punkt, så håber jeg måske stadig på, at jeg spiller, men 10 år frem i fremtiden, det er jo også fandme også lang tid. Ja, det er fandme lang tid frem. Jeg tror ikke, jeg spiller om 10 år, men jeg kunne sagtens finde på at være en eller anden form for analytiker, eller kommentator, eller lave noget konsulentarbejde, eller... Jamen, altså det er det, der er svært at sige, fordi der er så mange muligheder, der sikkert ikke er opfundet nu. At kunne rejse rundt i landet og snakke med e-sportslinjer og lave foredrag og sådan noget, det tror jeg sagtens, man kan komme til at leve af. Det er et rigtig godt spørgsmål. Er du 33? Ja. Når jeg er 33, så forhåbentlig spiller jeg stadig Counter-Strike, eller i hvert fald en del af e-sporten på en eller anden måde. Måske kunne jeg godt være coach på det tidspunkt, tror jeg. Det er lidt min drøm at ligesom gå for at være den her vildt gode in-game leader til på et tidspunkt at blive en rigtig god coach. Tusind tak. Cool. Super. Tak. Selv tak. Skide godt. Stærkt. Jeg håber, du kan bruge det. Mit navn er Andreas Højslet. Jeg er 31 år gammel. Ja, 23. Hvor meget af mit shot kommer med? Der er faktisk kun med herfra op. Så kan jeg sidde sådan her uden til at blive set? Ja, det kan man faktisk ikke se. Super, fordi jeg har ikke sko på.